En af de begreber, jeg beskæftiger mig med i bogen, er et biologisk begreb, som hedder hormese. Og hormese, det betyder, hvordan er det, man kan få en organisme til at være tilpas stresset. Det kan vi jo egentlig ikke lide sådan som udgangspunkt, fordi stress relaterer vi altid til noget negativt. Men det, der ligger i det at være tilpas stresset, det er, at vi har nogle tilpasse forstyrrelser, at vi bliver lidt udviklet hele tiden. Vi kan egentlig forestille os, hvis vi tænker på et træ, det har et rodnet. Og hvis træet aldrig nogensinde bliver udfordret, det vil altså sige, kommer i en sammenhæng, hvor der er blæsevejr, enten en stille brise eller en stor storm eller noget andet, så sker der noget med rodnettet, fordi så bliver det ikke trænet i, hvordan det skal få træet til at stå fast. Så i det øjeblik, at der kommer en storm, jamen så vil træet jo vælte. Og det er ligesom med os også. Hvis vi prøver både som ledelse, men også som kollegaer, at passe lidt for meget på hinanden, sikre, at der aldrig nogensinde kommer stormvejr, fordi alting skal være så hyggeligt, så i det øjeblik, hvor det er nødvendigt at gøre noget, det øjeblik, hvor vi har brug for, at vi skal udvikle os, fordi at der sker noget i organisationen, som forandrer sig, eller der sker noget ude i verden, som gør, at vi har mere brug for innovation, samskabelse, nye idéer osv., så vi ikke trænet i det, og så bliver det smadret vanskeligt. Så det, der ligger i hormesebegrebet, det er, hvordan er det, at jeg kan udholde og arbejde og tage konfrontationer, hvor min bevægelse går imellem, at jeg føler mig sikker, men jeg også bliver en lille smule i tvivl. Fordi det er ofte der, hvor tvivlen er, at vi udvikler de nye idéer, de nye produkter og den nye organisation.